noget med fodbold. Hurtigt. Dette klip er sponsoreret af Ørtid. Kasper, vi er 9 runder henne nu. Man kan se på tabellen, at vi ikke har fået lige så mange point, som vi selvfølgelig har håbet. Hvis du skal fortælle lidt om, hvad det er, vi har arbejdet med i de her første 9 runder, og også hvad vi skal bygge videre på, og hvad vi skal arbejde med. Prøv at fortælle om det. Jamen altså, vi arbejder jo med at få et sammenhængende spil, hvor offensiv og defensiv, der er balance i vores offensiv og vores defensiv, at vi får et udtryk på banen, som er det, vi træner på hver dag. At vi får så mange kvalitetsminutter ind på banen som overhovedet muligt. Og at spillerne bliver trygge ved deres roller og kender til rollerne på holdet og den måde, vi spiller på. Der har været mange spillere i spil. Der er mange nye spillere. Og der har været brugt rigtig mange ressourcer og kræfter og en masse træningstimer på ligesom at få tingene ind i en kontekst, som er til at forstå og finde den rette balance mellem at ville meget, men pas på, at man kan tage for store skridt. Vi har jo spillet nogle rigtig, rigtig gode minutter, og vi har vundet første halvleg samlet set stort, og vi har tabt anden halvleg meget stort. Vi ser ud som om, at vi er meget shaky, når tingene skal afgøres i nogle bestemte situationer. Vi har haft nogle rigtig flotte kampe. Vi starter godt i Viborg. Vi kører også en rigtig god anden halvleg afsted i Lyngby, hvor vi bliver bedre og får styr på tingene. Og de to kampe får vi også vundet, og vi har gode halvleg og minutter i andre kampe. Men vi har haft problemer med at gøre tingene færdige. Der bliver scoret for lidt på os. Vi skal i nogle situationer forsvare meget bedre, end vi gør. Og så skal vi forstå, at kampen og mange kampe her i Superligaen, der skal man vinde spillet igennem en masse anbolde og fight, fordi der er mange, der spiller bolden op i luften og langt og så videre. Der skal en forståelse for de defensive pligter på alle steder af banen, hvor vigtigt det er, at der bliver tænkt defensivt, og at der bliver banket igennem, og der bliver fightet for hinanden for at få vundet spillet over til os, og så finde de der momenter, hvor det går ondt ind i kampene, få samlet tingene bedre og få mere kraft ind i holdet. Den del af spillet, hvor konkret kan du blive i forhold til, hvordan vi arbejder med at få det, som du selv siger, banket ind i hovedet, altså at det også er en fight mange gange, og vi skal kæmpe for hver en lille centimeter for at få den sejr? Jamen det gør vi jo både ved at vise afgørende klip fra kampene, ved at arbejde med spillerne som hold i grupper og individuelt og finde deres roller. Og så sørge for at hele tiden analysere på, at når, selvom man taber, er alt ikke sort, og selvom vi vinder, er alt ikke lyserødt. Altså finde frem til det, der rent faktisk foregår ind på banen, og de præstationer, der ligger bag. Og det er at være helt nøgtern og ærlig i de der tilbagemeldinger og der, hvor vi er. Og vi har et godt billede af, at vi skal kæmpe for point i den her række. Vi har også et billede af, at det er marginaler, der afgør mange kampene. Og selv mod de hold, som ligger i toppen og så videre, har vi spillet jævne kampe. Både mod Randers og OB og så videre. Så selvom vi, og sølvvinderne fra Sønderjyske, det er jo marginaler, der afgør kampen. Og de der marginaler, de er lige foran hovedet på os. Og det er dem, vi skal søge hver dag på træningsbanen. Og så fyre den fuldstændig af i kampene for at få vundet marginalerne over på vores side. Det bliver helt sikkert også en god fight imod Horsens. Vi møder dem her onsdag aften. Hvad er det for nogle dyder, som du håber at se der? Også hvis man skal tage det med, som vi får leveret mod Sønderjyske, hvor det også er rigtig fine takter i store dele af den kamp. Ja, det er der netop. Altså, vi spiller jo... Vi har lige et par usikkerhedsmomenter i første halvleg, ellers så får vi sat os på spillet, og det er jo det udtryk, vi skal forsøge at finde, samtidig med, at vi skal finde de momenter i kampen, hvor Horsens også vil få deres muligheder, og hvor deres spil, både med lange indkast og frispark osv., de situationer, der opstår derefter, og de har dygtige spillere og meget, meget fysisk stærke spillere, der er tid til at fighte og vinde anden bolde og kæmpe om hver centimeter, der er ude på banen. Og så bruge de her meget, meget hurtige omstillinger, som vi har i os, og prøve at finde kontrollen på kampen så meget som muligt. Så det der med at kunne læse kampen, hvornår gør vi hvad, og træffe de rigtige beslutninger, det er det, vi har brugt en del tid på.